Nej. Nu er tid til kaffe. Det er mere kaffe. Det er nemlig det. Nu er det mere kaffe. Mere kaffe. Jeg bliver generet. Kære Mikkel. Tillykke med dagen. Håber virkelig, at du får en alle tiders dag. For det fortjener du virkelig. Jeg elsker dig meget, og du er min store guldklump. Seriøst, du er en dejlig lillebror, men kan stadigvæk ikke helt forstå, du bliver 20. Det er forståeligt. Jeg føler mig ikke som 20. Må vi se? Ja. Ikke det kunstværd. Det må jeg sige, Gækken. Det er godt gjort. Tillykke i fremtiden. Med en kæmpe stor tillykke de 20 år. Ja. Tag sådan. Prøv at lægge det. Prøv at lægge det. Ikke? Ja. Ikke? Jeg gør det. Men du gør. Jeg skal... Du hjælper mig ikke også? Ej, jeg er ikke. Jeg føler ikke. Hvad? Pilot. Du selv, ikke? Pilotlampe. Ja. Det betyder, om den er på. Eller den er på. Og den har en smiley. Det smager godt. Det må jeg skulle sige. Den er glad for, Mushi. Der er altså ikke mere toast på panden. Hva? Ikke mere toast på panden. Det er ikke nogen det bliver ikke særlig godt, vel? Hjemmelavet toast. Toast på panden. Ja, og det er altså, faktisk ikke gode nok, okay. Men tænk, at man skal hele tiden stå der og presse ned og vende. Det er heller ikke finalen. Gracias.